Hej kære venner. Goddag. Hej venner. Nu er det ved at være sidste chance. Nu er det ved at være sidste chance. Nu er det ved at være sidste chance, hvis I skal købe en billet til Nykøbing Falster Revyen med 10% rabat. Hvis du er en af de der early birds, som det hedder. Smukt. Early Bird tilbud. Vi skal have kylling i aften, og det skal vi, fordi vi fejrer. Vores early bird tilbud, det slutter nemlig på fredag den 1. oktober. Du kan faktisk få rabat, hvis du når at købe dine billetter inden 1. oktober. Og det udløber på fredag 1. oktober. Early Bird billetter. Og dem kan man gå ind og købe på den her adresse. Nyk-revy. Du skal bare gå ind på nyk-revy. Og tilbuddet gælder indtil 1. oktober. 10% rabat, det er alligevel noget. Det er jo en stor fad. Gratis. Køb dine billetter allerede nu. Heller i dag end i morgen. Og spare en masse penge. På gensyn til sommer. Jeg glæder mig til, at vi ses til sommer. Og jeg glæder mig. Ja, vi ses.